til der, guys. Jeg skal lære mig, hvad det var hardflip. Så hardflip. Hvis du gør det, så stå på venstre, højre side, så stå på venstre side, så er det der. For du skal starte med, når du gør det, det er, at du kan have din fod her, eller her, her eller her, nederst, midten eller øverst. Foretræk, inden du tager den øverst eller i midten. Og så skal du tage din fod hævet på kanten. Den der altså. Så fod der, og så er din fod der, altså sådan her. Så der, og så din fod der, sådan der. Der, så der. Der, sådan der. Altså. Så vi viser det. Og skal så bare kun 3 ting eller 4 altså som I ved jo, altså I skal bare kunne stå og så kunne høre. Først regel, I skal kunne ved det var, men så skal kun det øje. Anden trick, det er popshot. Det er popshot. Sidste flip. Sidste trick, det er kickflip. Hvad fanden jeg var? Står der forkert? Så tager jeg så kickflip. Wow. Kickflip. Og så kan det trick. Så bare øve dig. Så er det en fod her, og så her, og så er det en her, den der, og så her, fod der, fod den der vej der, så laver det der, fod den der vej der, fod den der vej der, den der vej der, så en fod der, så tager en fod der, og så lav flip, eller kickflip, så er det simpelthen sådan her. Altså. Popshot and og så det sidste, så er det så kan vi bare se borte, at eller altså sidste du skal se. Se, hvis det står sådan her noget, så er det også sådan lidt svært. Altså, her, og så her, og i midten. Okay, det er svært. Hold det fra helt. Altså, så der, så laver det sådan noget for. Se, få det både hele vejen rundt. Altså. Så. Hvis du kan se det fra siden af, så forstår jeg med. Se. Og man skal ikke være bange for bordet. Ja, det er.
noget, et af bare grunden. Jeg vil tage med. Se på den anden side af. Se fra bagsiden af. Men ellers kan det være svært. Rigtig svært.